Manden her har cancer. Ligesom 200.000 andre i det her land kæmper han med diagnosen. Men han har fået sygdommen på en helt usædvanlig måde. Søren Sørensen blev nemlig smittet. Det skete, da han fik en nyre fra en organdonor. Organdonoren havde en uopdaget aggressiv kræftform, som blev overført til Søren Sørensen. Søren Sørensen er i gang med at spartle væggene i det, der skal blive familiens nye køkken. Selvom det kræver mange pauser, så er det et arbejde, han vil. Jeg vil hellere lave det her, end at sidde og læse en bog, for eksempel. Det giver jo en fysisk tilfredsstillelse også, og også psykisk tilfredsstillelse, at jeg stadigvæk kan lave lidt, selvom jeg egentlig er så syg, som jeg er. Den kræftsygdom, der har ramt Søren Sørensen, er en ekstrem aggressiv form for bindevævskræft. Juleaften var jeg hjemme kortvarigt. Man havde det rigtig dårligt. Men det betød meget for pigerne, at de var hjemme. 2 dage inden billedet her blev taget, har Søren Sørensen fået fjernet den nyre, som han først modtog med glæde. Det er jo fuld af liv, ikke? Altså, jeg var kun på listen i 5 måneder. Men den transplanterede nyre viste sig at overføre kræft. Og de organer, der udgik fra netop den donor, har medført døden for i hvert fald 3 modtagere. Søren Sørensen er hårdt ramt, og modtageren af hjertet er en patient i Sverige, hvis skæbne lægerne ikke må oplyse om. Jeg bruger faktisk ikke så meget energi på at tænke på det. Jeg bruger mere energi på at tænke fremad og komme videre, fordi jeg kan jo ikke pille kræften ud af kroppen på mig. Skal jeg tømme den der? Søren Sørensen har i foråret været igennem 12 omgange med kemoterapi. Og dialyse, kunstig rensning af blodet, lever han med 3 gange om ugen. Men familien drejer med vilje blikket mod det lyse. Jeg sad og sang et eller andet inde i stuen forleden der, og så pludselig så danser Søren rundt på gulvet med datteren. Og det glæder os så meget, at vi næsten er ved at begynde at græde. Men sygdom er langt fra overvundet, og selv med et stadigt fokus på nuet, kan især tanken om at efterlade sine børn være barsk. Det er hårdt. Det er ikke nogen leg, selvom vi har det godt. Selvom vi har det godt lige nu, så skal der ikke ret meget til, før man alligevel knækker sammen. Hvor fast et tag kræften har i hans krop, det får Søren Sørensen en status på til november efter en række scanninger. Livsviljen har han stadig. Jeg skal ikke dø lige nu i hvert fald af det her. Så jeg skal have noget mere tid. Og at blive smittet med kræft via organdonation er ellers aldrig før sket herhjemme. Men hver dag der dør 42 danskere som følge af cancer. TV2 og Kræftens Bekæmpelse har i den her uge særligt fokus på folkesygdommen.